Grunden til, at vi valgte Sure SMS i sin tid, det var, at det var brugervenligt og utrolig god support. Esbjerg Gods, det er en moderne transportvirksomhed, som ligger i Esbjerg. Vi har omkring 100 lastbiler, der kører rundt i hele landet. Hvis man indleverer godset her, så er det ude ved kunderne næste formiddag. Så det er dag-til-dag levering. SMS-servicen, den bruger vi til, hvis vi skal have en besked ud til alle vores biler i en fart. For eksempel efterlysning af en trailer eller et eller andet. Så sender jeg en gruppe sms rundt til samtlige biler. Og inden for få minutter, så har jeg altid svar tilbage. Det kan være mig, eller det kan være værkstedet eller en disponent. Når jeg sender en sms rundt, så er det omkring 100 chauffører, der modtager den. Og når de så holder stille, så kan de lige læse den her sms. Chaufførerne, de er rigtig glade ved den sms-service, som vi kan give dem. Før i tiden fik vi først informationer, når vi kom hjem. Nu kan vi via sms få informationer løbende i løbet af dagen om ting, der måtte have ændret sig, ting, der skal ændre sig, og det er bare noget, der virker for os. Det kører bare. Grunden til, at vi valgte Sure SMS, vi prøvede nogle forskellige, men netop Sure SMS var rigtig god. Den var nem at bruge, og når jeg kørte lidt fast i det, så popper deres support op nede i højre hjørne og hjælper os lige med det samme. Så derfor så valgte vi Sure SMS. God service.